Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria, og velkommen til, hvis du er helt ny her på kanalen. Og velkommen til, hvis du er en af de trofaste, der ser med på alle videoer, jeg laver. Super fedt, du er dig, og tak fordi du vil være med. I dag skal vi prøve en forsøgsvideo. Vi skal prøve at se, om de her overdrevet fede glimmertusser kan blive til slim. Jeg elsker glimmer, det ved I nok alle sammen allerede. Så da jeg så dem her i normal, der måtte jeg bare eje dem. Men hvis de ikke kan blive til slim alene, så må vi prøve at putte noget gennemsigtigt lim i og se, om det kan blive til glimmerslim. Jeg tænker faktisk på, at vi bare tømmer 2-3 stykker, og så ser vi, hvad der sker. Nu har vi 5 forskellige farver, og jeg tænker, vi putter lidt natron i. Og jeg siger ikke, hvor meget jeg bruger de forskellige ting, fordi det her, det er rent forsøg. Så jeg ved ikke, om det virker. I hvert fald sige, det ser mega godt ud, de glimmer farver, vi har valgt. Nå. Nu kommer det spændende, fordi nu skal vi prøve og putte noget kontaktlinsevæske i. Jeg kan næsten allerede sige på det her tidspunkt, at den nok ikke kommer til at virke, fordi at den er blevet super vandet, da jeg puttede natron i. Og det... Kan I se det? Så det jeg tænker lidt, det er, at vi prøver at putte noget gennemsigtigt lim i, og se om vi kan få det til at blive det på den måde. Fordi så kunne det godt være, at det kunne være fedt, at man havde måske sådan nogle glimmertusser og kunne bruge det til at tilføre sin slim noget glimmer. Ja, så hvis man skal bruge glimmertusser, eller de der glimmerlim, ja, så skal man altså putte noget gennemsigtigt lim i også. Nu er der måske nogen derude, der sidder og tænker, ej, det skal man ikke. Jeg har prøvet at lave det, hvor det virkede, så er det bare mega fedt for dig. Jeg synes ikke lige helt, det fungerede. Men her kan jeg se, at på trods af, at jeg har brugt utrolig meget kontaktlinsevæske, så er den faktisk rigtig, rigtig svært ved at samle sig. Og det er simpelthen på grund af de der tusser der. Eller, det er jo ikke limstifter, vel, hedder det vel. Glimmer. Hvad hedder det egentlig? Og I kan se, den er stadigvæk rigtig, rigtig klistret. Men det er fordi, jeg vil faktisk ikke have for mange sæbe, eller jeg vil faktisk ikke have for mange bobler ind i den. For jeg vil gerne prøve at se, hvor klar vi faktisk kan få den her slim, når den får lov til at stå lidt. Så det er derfor, at jeg lader være med at pille mere med den. Så er vi så tilbage 5 dage efter, og den her slim har fået lov til at stå i vindueskarmen i en lufttæt beholder. Så vi kan se, at den ikke er helt gennemsigtig, men den har bare det fineste glimmer. Den er nogenlunde gennemsigtig. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, at I synes, det var fedt at se en lidt anderledes slim. Og så alligevel er den jo egentlig ikke så anderledes. Men jeg håber, at I synes, den var sjov, og jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg beklager, at jeg ikke lige har nået at filme slimlyde, men jeg kunne simpelthen ikke få lyd til at fungere i dag. Det gik ikke lige, som jeg ville have det. Så jeg håber, I stadigvæk har kunne synes, at videoen har været god. Og så ellers må I selv lave slimen og få de fede slimlyde. Og ellers så har jeg altså rigtig, rigtig mange videoer, hvor jeg har en rigtig lang sekvens med slimlyde. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses igen til næste video. Hej hej!